Jeg synes, det der er vigtigt, når vi skal have en samarbejdspartner, så er det jo, at man har den der forståelse for, at der skal være en balance i, hvad man kan give til hinanden. Så hvis man gerne vil udvikle et samarbejde fra bare at være kunde og leverandør til at kunne noget mere, så kræver det, at man læner sig ind mod hinanden og nogle gange giver slip på nogle af de principper, man har. Om at det handler om at lave en rigtig god forretning, men også handler om at gøre noget i et fællesskab. Det synes jeg, at vi oplever, at man kan også med Kibo. Jeg hedder Henrik Bondo og er divisionschef for Roskilde Festivals deltagerdivision, som blandt andet har ansvaret for festivalens sikkerhed. Jeg har været en del af festivalen i rigtig mange år og har været fastansat siden 1998. Ja, vi har arbejdet sammen i en del år på nogle helt specifikke produkter, som meget handler om porte, bomme og hegn. En af de store udfordringer, når vi skal finde en leverandør, det er, at vi ofte har behov for en ret stor volumen. Eksempelvis når vi gerne vil have bomanlæg, hvor vi tjekker folks adgangstegn, kørselstilladelse osv., så er det ikke bare en enkelt eller to. Jeg tror, vi er på den gode side af de 20 bomsæt, som vi bruger på festivalen, og så er det vigtigt at have en leverandør, som har en volumen og som har lyst til også at være med til at supportere en begivenhed, som arbejder i en kort periode. Samarbejdet er, man siger, udviklet ved, at vi har prøvet forskellige typer af, og vi benytter et del produkter forskellige steder på festivalen. Vi har i år testet nogle af de løsninger, som Kibo har på programmet med videokameraer, for at se produktet og også man siger, teste den del af samarbejdet med Kibo af. Det er jo et godt eksempel på, at vi som kunde og som leverandør tænker i fælles retning og prøver at få fundet løsninger, som er så optimale som muligt.